Hej, jeg er knorhanen Hans. Jeg skal nu parteres og spises. Her har en knorhane. Sammen nu har jeg godt nok lige sat det, inden vi begynder at filme. Men knorhaner, de har sådan nogle rygfinder her, med nogle modbydelige spidser på. Den kan man stikke sig på, når så ned rigtigt. Heroppe bagved, så er jeg lige her, nu har jeg lige skrundt lidt igennem. Der sidder også nogle lige her bagved. Den prøver vi lige at få væk, så jeg stikker mig på det. Her har vi vores kniv. Bum. Hvad er de beregnet til? Altså, hvad kan man koge dem, eller hvad gør man? Man kan sgu gøre alt med fisk. Vi vil prøve at skinstege dem, fordi det smager utrolig lækkert. Lækker fisk at skinstege. Og det kan vi prøve at se senere i udsendelsen, hvordan vi gør det. Så tager vi lige filerne af her. Is så forsigtigt. Hvad vil sige? Hvis de vil. Jeg lige prikke et hul her på skinnen. Ja. Jeg er lidt genstridig. Sådan. Og jeg kan fortælle jer, alt det fisk, jeg har i dag, det er at købe på Esbjerg Fiskeauktion, som er noget, som bliver afholdt for turisterne i juli og august måned, til og med midt i august her. Det var så den sidste, vi var på, og var heldige at få en stor havtaske og snorhaner og en torsk. Lækker fisk. Tre lækre fisk. Så. Sådan. That's it. Næsten. Så skal man selvfølgelig have den rettet lidt til her. Samme princip som med torsken. Så lige herned, få det der væk. Så lidt de der ben der. Så. Og igen sidder der lidt hernede imellem her ned igennem. Så må man lige være forsigtig, så vi ikke tager for meget af filéen så tæt på benene som muligt. Det er helt lavet til. Så skal vi selvfølgelig mærke, om der lige helt vel, vi skulle være på stykket med, det var der. Så tager vi lige med også her. Så har vi en knorhanefilet. Lækker, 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 lækker. Lækker fisk. Så. Kom og løb. Bon appetit. Bon appetit. Og vi har jo her, før at vi ordner torsk og det hele, vi har saltet det. Det er godt at salte en par timer før, så bliver fisken sådan dejlig fast. Og holder dejlig spændstighed. Det bliver en dejlig spændstig af det. Smager dejligt, når man gør det. Det samme gør vi lige med knorhanen, efter vi salter den lidt smule, så det bliver mere fast i kødet. Så det. Så har jeg ikke tid til at filme, at jeg skal finde fade.